Ja, der var sgu en eller anden, der fandt et virkelig fedt sted til mig. Jeg ved ikke, hvem det var, eller hvad. Men lige pludselig så var der bare sådan et sted her, som dukkede op til mig. Og det kan jeg sådan set godt holde til. Og vandet. Ja, det er så varmt, så jeg sad med fusserne i. Sådan her. Mens jeg spiste aftensmad. Lige på den der træstamme der. Hvorfor vil den ikke køre op? Det vil den der. Og den træstamme der. Det er bare skønt. Og sådan her ser vandet ud. Kan man få det bedre? Eller hvad? Nej. Så og der er små fisk på. Jeg ved, om I kan nå at se dem. Der. Og der. Svømmer de. Men jeg tør ikke at fiske, for der står dels fiskeforbud på grund af elværket, kraftværket hernede bagved. Og så kan jeg ikke finde ud af helt nogle gange, bunden det er og ikke er med deres fisketegn. Og jeg gider ikke at stå og få bøde for det. Men det her, det er mit sted for i nat. Og E14 løber lige herude bagved. Og der er 445 km til Trondheim. Så det er det. Og jeg skal lige passe på, mens nu jeg er i gang. Isen den er altså usikker. Og så må man ikke bade på grund af strømmen derude og alt det. Så det er det. Men det kan jeg lige overkomme. Og der er internet. Men jeg er færdig med min opgave. Så den der refiller bil, der er blevet bygget om, hvor jeg har lavet tegninger til, det er der dokumentation. Det er jeg færdig med. Så nu er det weekend. Kan det blive meget bedre? En lille aftenhilsen fra lidt aftensmadlavning på mit lille fine sted her i Svenskerland. Det har været overskyet i dag. Solen har tittet lidt frem. Men ellers har der jo været suverænt dejligt varmt her de senere dage. Og i dag tror jeg, vi har været på 17-18 grader. Og nu her er kartoflerne ved at koge. Og så vil jeg lige vise lidt her fra det her fantastiske sted her, hvor jeg har holdt nu her siden. Nej, jeg kom i går, og jeg kører i morgen. Så jeg tager lige en afslapper. Men et super dejligt sted. Der er... Jeg troede ikke, det var tilladt, men
du må faktisk sejle jetski i den her sø, og det må du vist i ret mange søer, så jeg forstod på ham, jeg snakkede med. Eller den familie. Det var en mor, en far og en datter, som var ude at lege lidt. Men jeg har da set søer, hvor der står jetski forbudt. Så det kan åbenbart ikke være alle. Men ja, sådan det. Men dernede bagved, der ligger derude, der ligger nogle bøjer. Og det er stoplinjen, der ligger et... Der er morgen. Den 20. Og jeg havde sgu lige 1,5 døgn her, hvor jeg hverken kunne gå eller stå over det. Men jeg ligger her ved Bergsjøen, og et smukt sted, som jeg tror, de er ved at lave om til betalt autocamperplads, men sådan er det, og jeg kan godt forstå, der er fyldt op. Men det skal også så siges, at jeg har været meget, meget overrasket over, hvor få autocamper jeg har set holde rundt omkring. Selvom jeg ser ud, ja, 20, 30, 40, 50, 100 om dagen, så er der altså mange, der kører. Men jeg har ikke set det har været til at med at gøre, og det. Men nu vil jeg lige vende kameraet, og så kan I lige få en udsigt her fra pladsen. Og der holder en svensk dame derovre og sover der i nat. Og ellers så ser det sådan set sådan her ud. Et dejligt sted. Forholdsvis mange biler, der har kørt rundt her. Eller kører her på vejen. Men altså, det er det. Jeg har ikke været ude at bade endnu, men det har jeg tænkt mig, at jeg skal. Jeg skal lige over på badebroen og kigge. Og se, hvad der er. Der var en del gæs her i morges, der er stået op. De er bare lige taget sådan en lille svømmetur igen. Og solen skinner. Det gjorde den også i går. Men vi har haft et overskyet. Men i dag er der godt nok fuldt vejr igen. Og nu kører jeg videre sydpå. Jeg er havnet i en meget, meget forfærdelig situation. Jeg skal forbi spritbolaget. Jeg har ikke mere hvidvin og rosé. Det er jo helt ganske forfærdeligt. Så jeg må lige derind og finde mig en dunk vin. Og så se, hvad den siger. Jeg håber ikke, jeg skal betale 1 milliard millioner. Men dejligt område her. Og en rimelig størrelse sø. Det er faktisk den rigtige størrelse havn, jeg er kommet ind i nu og kan kigge på. Eller havn. Med lidt bådpladser. Går nok fint. Der kan jeg lige tage og få mig en bader. Og så ser det sådan ud herfra. Det er sgu svensk hygge. Der er jo mange fede steder i Sverige. Men det er jo som
En af de andre sagde til mig, har man set den ene vej, så har du også set den anden vej mange gange. Fordi det er jo det samme naturisk træ, og det er birktræ, eller det er nåletræ, eller det er noget andet. Altså. Men det skal jo så også siges, at Finland er endnu værre. Men jeg til gengæld, med den måde jeg har kørt på nu her, virkelig haft mange fede små veje, hvor jeg er kommet væk fra det hele. Og det er det, jeg bedst kan lide. Men jeg kom til at tage en anden ting, det var at kigge på min kalender. Men nu har jeg faktisk kun 3 uger tilbage. Så har jeg bestemt mig til at være hjemme midt i august nemlig. Så det passer meget godt med, at på torsdag eller på fredag, så er det 3 uger tilbage. Og det er jo altså ikke ret lang tid. Og så har jeg været afsted i 9 uger, hvis jeg kommer igen der midt i august, op til weekenden her. Og de uger gået stærkt? Ja, det er de. Selvom der også har været nogle lange dage med regn og lidt mere regn, så må jeg sige, at her den sidste måned faktisk, tror jeg. 20-30. Ja, ret tæt på en måned. Har det faktisk 3 uger, har det været helt juli, har det været rigtig godt. Det har knædet lidt i slutningen af juni. Det var sådan skiftespis, men altså stadigvæk, så man kunne komme ud, og så kunne man bare køre. Så det er det. Men nu vil jeg pakke lidt håndklæde. Nej, pakke, det går jo lige klart. Jeg tager mit håndklæde, og så vil jeg tage en badetur lige om lidt. Så ses vi senere på kameraet. Hej!